men tak for invitationen. Hej. Det er jo pragtfuldt, når man sidder på en avis, og så kommer uden for medieverdenen, så fordi som det måske er jeres ganske korrekte indtryk, så bruger journalister utrolig lang tid på at snakke med journalister. Og vi bruger meget lang tid i hinandens kredsløb, og jeg ville egentlig ønske, at vi generelt havde større udveksling, ikke bare mellem det journalistiske og universiteterne, men det, der ville være endnu bedre, synes jeg, ville være, hvis man både havde mellem centraladministrationen, universiteterne og journalistikken. Og det, som jeg vil snakke om i dag, berører egentlig lidt det underskud, som opstår, når der ikke er en cirkulation mellem de tre sfærer. Jeg vil komme ind på det igen til sidst, men det gør faktisk, at det er enormt godt for os i journalistikken, når vi bliver inviteret, og vi skal nok sørge for at dukke op. Jeg vil starte med at sige et par ting om Søren Kierkegaard, fordi når man taler om massemedierne og demokratisk offentlighed, så kommer overbetonet betydningen af nogle teknologiske udviklinger og nogle moderniseringstendenser, som skygger for, at det er problemer, der har været der i flere hundrede år, som vi har. Så man gør det tit til ligesom et produkt af TV2 News og CNN og Twitter og alle mulige sociale medier, som nok det vil sige for meget om. Og i virkeligheden, så er det et interessant, ja, jeg ved ikke, om man skal have det immanent problem. Det er et problem, der vedrører selve skabelsen af en demokratisk offentlighed, som handler om, hvordan man bestemmer i fællesskab, hvordan man sikrer på den ene side, at alle synspunkter bliver repræsenteret, men på den anden side, at alle synspunkter ikke får samme vægt, fordi der er forskel på gode og dårlige argumenter. Det er også pointen med titlen, der alle har ret til deres egen mening, men alle har ikke ret til deres egen fakta. Alle har ret til deres eget synspunkt, men alle har heller ikke ret til deres egne argumenter. Det kan man jo så tænke lidt over. Altså, at der er et spil mellem forskel og lighed, som er en demokratisk grundproblematik. Godt. Så det er der, hvor vi skal hen her, jeg vil sige. Og, ja, jeg vil slutte med nogle refleksioner over et demokratisk underskud og et demokratisk overskud på samme tid. Godt. Det første, jeg vil tale om, det var som sagt Søren Kierkegaard. Fordi hvis man læser hans en litterær anmeldelse fra 1886, så kan man blive forbløffet over hans betragtninger over massemedierne. Søren Kierkegaard har jo det historiske privilegium, som også Georg Brandes har, at han både er subjekt og objekt for den offentlige debat. Han er både en, der gør sig gældende, og selv taler i den offentlige debat, selv kommer til ord, selv er en virtuos i den offentlige debat, bliver beundret. Man ved godt i samtidens København, at han er den dygtigste og klogeste skribent. Han er mesteren, når han skriver. Men samtidig så er det jo almindeligt kendt blandt danskere, at Søren Kierkegaard blev også genstand for sladder på grund af de her vittighedstegninger i Korsaren, som udstillede ham på en ganske bestemt måde, som han ikke kunne svare igen på. Så han oplevede det med, at man kan komme med de bedste argumenter, de bedste betragtninger og brillere på den måde, men hvis der først har fået et billede af en som en eller anden idiot, hvor det ene bukseben er længere end det andet, så er der simpelthen ikke noget at gøre. Så er man det, og man kan ikke komme ud over det. Og Søren Kierkegaard startede sit virke som offentlig skribent i København, som en meget stor praktiserende demokrat, der spacerede rundt i København og talte med alle, han mødte, uafhængig af deres stand, og var overbevist om, at de havde noget at sige ham. Han var overbevist om, at i et til et møde med andre mennesker, der opstod der altid et eller andet. Der var altid noget spændende at høre på fra folk. Og hvis man læser ikke bare hans journaler, men også hans værker, kan man se, at mange af dem er faktisk skrevet sådan lidt som en flanerende bytur gennem forskellige idehistorier og forskellige værker, hvor han spørger ind til, hvad mener Shakespeare her? Og så siger han, hvis vi nu lige gør en åbning her, hvis vi lige laver lidt om på det, så om han selv taler med de værker, som mennesker møder på gaden. Så på den måde er han overbevist om, at alle har noget at sige hinanden, og at det offentlige rum er et sted, hvor man vinder, både i indsigt og forståelse af hinanden. Men på den anden side, så da han selv oplever at blive genstand for en sladderkampagne, der bliver han jo en vanvittig antidemokrat, fordi han siger, at det kan ikke passe, at vi skal frigøre os fra alle mulige autoriteter, tyranner og majestæter gennem verdenshistorien, for at det skal være det her offentlige hul, der skal bestemme over os, for at det skal være den højeste i offentligheden, det er det, han kalder publikum. Og hvad er publikum? Publikum er alle og ingen. Der er ingen, der vil stå frem og sige, det er mig, som har fældet den her dom. Folk vil sige, med nutidens udtryk, at det er meningsmålingerne, der siger det, eller vi ved, at flertallet af befolkningen er modstandere
at det er det og det. Man opfinder en autoritet, som man ikke kan udfordre, og man ikke kan drage til regnskab, nemlig talmajestaten, som Søren Kierkegaard siger. Altså i den her offentlige diskussion, hvor det skulle jo være det sted, hvor almenånden blev udviklet, hvor vi kunne bestemme i fællesskab, hvor vi deltog sammen, hvor vi trådte sammen som privatborgere i et offentligt resonemang. Den her ultimative frigørelse fra vores private interesser til et fornuftigt fællesskab, ser Søren Kierkegaard som det modsatte. Han ser det som et fald, at her cirkulerer sladderen, som man også siger, ting man aldrig ville sige til hinanden, hvis man sad i et-til-et relationer, dem taler man lystigt med på, fordi de cirkulerer i forvejen. Ting man aldrig ville sige til en person, jeg vil aldrig diskutere Helle Thorning-Schmidts mands eventuelle homoseksualitet, hvis jeg sad ved siden af hende til et selskab. Men alle dem, der ikke ville gøre det, de taler lystigt med på det, fordi det bare cirkulerer i offentligheden. Og så siger han, her cirkulerer en masse udsagn, som ikke er signeret. Der er ikke nogen, der står ved dem. Og det skulle så at sige være det fine ved det. Og når jeg har brugt vendingen mand, så er det helt bevidst, fordi det er netop et mand, der bestemmer. Der fældes en dom, men der er ikke nogen, der fælder dom. Der er udøves en magt, men der er ikke nogen autoritet, der står ved den magt, som man kan appellere dommen til. Man er bare blevet en idiot i offentligheden, når man uheldigvis har et bukseben, der er lidt kortere end det andet. Der er en fin historie fra Georg Brandes erindringer, hvor han kan huske, at han kunne se Søren Kierkegaard som lille barn i København, kunne han se Søren Kierkegaard spacere rundt i byen. Og på et tidspunkt, der gør han sådan her, da han skal tage bukser på, der får han ikke bukserne ordentligt ned. Der får han den ene buksben går ned i støvlen, og det andet går ud over. Og så siger hans tjenestebetjent, Søren Kierkegaard, kan du så få det der ned? Altså, så udbredt er fjendebilledet af Søren Kierkegaard, det her geni, så selv tjenestefolk ved, at det skal man bare ikke gøre. Jeg ved ikke, hvad man skal sammenligne det med i dag. Men det interessante, når Søren Kierkegaard har en anden, der er flere gode betragtninger i det, jeg skal nok prøve at gøre det relativt kort. Den ene er, at dem, der bestemmer i offentligheden, det er det, han kalder for publikum. Og hvad er publikum? Publikum er en abstraktion. Publikum er det, vi er, når vi ikke er andet. Når det laveste i min aktivitet, det er der, hvor jeg bare er min antipati eller min sympati. Det er der, hvor jeg bare er en følelse af, at jeg synes, at Thorning-Schmidts mand ser smart ud eller dum ud eller sådan noget. Men det højeste i min aktivitet, det er, når man går ind og forholder sig til det, træder i karakter med sine egne refleksioner. Og det, Søren Kierkegaard siger, det er, publikum, det er det, vi er, når vi ikke er andet. Publikum, det er det, der, vi er, når vi ikke tænker os om. Det er der, når vi bare cirkulerer noget, som andre har sagt. Og det er publikum, det er det laveste af det hele. Det er den højeste majestæt i offentligheden. Det næste, han siger, det er, og det er en mere fundamental demokratikritik, som ikke bare går på offentligheden, som er interessant, jeg vil tage den med alligevel. Det er, han siger, at når man skal bestemme demokratisk, så er det fine, det er altid at gøre det for princippets skyld. Man skal ikke sige, jeg har lyst til det og det og det. Man skal sige, det ville være godt for alle, hvis jeg gjorde sådan. Jeg genkender, kan det det. Og der siger Søren Kierkegaard, at igen, der gælder det om at ophæve sit jeg og træde ind i et mand. Det gælder om ikke at træde i karakter, men at træde ud af karakter. Man skal begrunde sine handlinger med et alment princip. Det vil sige, at man skal slette sig selv fra historien. Og så står vi alle sammen som sådan nogle agenter fra anonyme almene principper og slår hinanden oven i hovedet bagefter. Og det får selvfølgelig for Søren Kierkegaard den konsekvens, at vi siger alt muligt bras, som vi ikke vil stå ved, og føre alt muligt lave rygter osv. i cirkulation. Det interessante er, hvis vi springer op til i dag, og der er virkelig mange sjove betragtninger i Søren Kierkegaards journaler fra 1848 og 1849, om det ikke bare i en litterær anmeldelse, journalerne og noterbøgerne er faktisk endnu bedre. Nå, det interessante er, synes jeg, hvis man fører det op til i dag, at meget af det, som Søren Kierkegaard påpeger, det kan vi jo se som forfaldsformer i dag. Vi kan jo se, hvordan for eksempel, at det, han kalder for talmajestaten, bestandigt bliver anført som en autoritet, vi ikke kan udfordre. Og som den er næsten indbygget i journalistikken, at vi skal bruge nogle autoriteter, men vi vil ikke selv være den autoritet. Så det, at man kan sige, at meningsmålinger siger det og det og det, det bliver en måde at afgøre ting og sager på. Og det er netop sådan Kierkegaards pointe, det er, at i offentligheden, der er det ikke ét mand, der skaber det. Der bliver den slags autoriteter produceret fortløbende. Så det sted, som skulle være der, hvor vi skulle bestemme i fællesskab, det kan også være der, hvor vores selvbestemmelse
forfalder. Godt. Det ubehag, Søren Kierkegaard har ved den offentlige diskussion, det kender vi jo godt i dag. Og vi kender på alle mulige forskellige måder. Der er en brillant udfoldelse af det ubehag i Carsten Jensens bog Ud, hvor han fortæller, hvordan han har holdt en tale på Kongens Nytorv i København mod de afviste irakiske asylsøger, ikke imod dem, men mod det forhold, at de blev sendt hjem. Der stiller han sig op og holder en tale, og alle ved godt, de blev sendt hjem alligevel. Og vi står, jeg var også til en demonstration. Man står 30.000 dernede, man tropper rituelt op, og så kommer man hjem bagefter, og så ser man på TV2 News, hvor mange man var. Og så ser man, at de bliver sendt hjem efter det. Man ved det godt. Og alligevel, så stillede han op og holdt den der tale. Og han siger så, at han skriver så i den der ud, så siger han, hans datter Laura, verdensberømte Laura, spørger ham så bagefter, hvorfor gør du det, far? Hvorfor stiller du op og holder en tale? Du ved godt, det ikke gør nogen forskel. De her mennesker bliver sendt hjem ligegyldigt hvad. Der er ikke nogen, der ændrer deres holdninger. Der er ikke nogen politikere, der ændrer mening. Og alle dem, der står dernede, de er jo enige med dig i forvejen. Hvorfor stiller du dig op og holder den tale? Det er jo devastating spørgsmål. Hvorfor gør du det, du gør, far, når det ikke gør nogen nytte? Det er så det, du har levet af i 30 eller 35 år. Hvilken mening giver det? Og det sjove er, at Carsten Jensens svar på den ene side er intuitivt, nemlig at man må da gøre noget. Ikke? Man må da gøre det, man nu engang kan. Men på den anden side, så kan han ikke rigtig forsvare sin refleksion. Han kan ikke forsvare sin intuition med argumenter, fordi han når han så skal gøre det, så bliver det noget med, ingen skal bagefter kunne sige, at jeg ikke gjorde det, jeg kunne. Altså, som, at jeg skal redde min egen ære. Det er ikke for andres skyld. Jeg ved godt, det ikke nytter noget, men så har jeg i hvert fald gjort det, som jeg selv kunne. Og det er jo fordi, han tænker talen, og hun spørger talen ud fra, at han skal sige noget, som skal overbevise andre, som skal ændre beslutningen. Altså, at der skal være ligesom et forhold mellem den offentlige diskussion, de argumenter, der bliver fremført, og så lovgivningen og de politiske beslutninger. Og hvis der ikke er den sammenhæng mellem det, vi siger, der er rigtigt og forkert, at så giver den offentlige diskussion ikke mening. Ikke? Hvis det ikke er sådan, at folk lytter, dem der bestemmer lytter, hvorfor fanden skulle vi så blive ved med at snakke? Ikke? Og det er et spørgsmål, man godt kan stille sig selv relativt ofte, hvor man føler, at kortene kan være givet på forhånd. Men der mener jeg, at der kan man godt anskue, det en lille smule mere nuanceret, end Carsten og hans datter gør der på vej hjem. Eller sagt på en anden måde, man kan godt tilskrive det, han gør, mening på en anden måde. Fordi man kan også sige, vi ved, at der er ret stor forskel på den diskuterende offentlighed og så på folks livsverden. Det vil sige, at i den diskuterende offentlighed, der er der mere argument, der er der mere magt i diskussionen, og argumenterne fylder mindre, end der er i folks livsverden. Hvis man laver meget store testoffentligheder, hvor folk skal forsvare et standpunkt og diskutere noget, så bliver det meget tit til en kamp om, jeg var den, der var modstander af Dansk Folkeparti, så derfor vil jeg til enhver tid være modstander af dem. Eller jeg var den, der forsvarede deres ret til at komme til ord. Altså, at man identificerer sig med en sag, og så samler man argumenter, som kan forsvare den sag. Så på den måde, det er det ene aspekt, så kan der være mere kamp om magt i offentligheden, end der er hos dem, der lytter. Og det betyder jo, at det kan godt være, at de andre, der taler og handler, som Carsten Jensen taler til her, det kan godt være, at de ikke ændrer mening. Men der er jo en masse andre mennesker, som ikke er enten for eller imod, at de bliver smidt ud, men som måske går i en samtale med sig selv, og som lytter til argumenter den ene vej, og lytter til argumenter den anden vej. Og de får jo så argumenter, som indgår i deres personlige samtale. Det handler ikke om, at nogen skal gå fra 0 til 100, eller fra A til B, eller fra at være for, eller fra at være imod. Det handler om at tilføje argumenter i den samtale, folk har med sig selv, og med de andre, som de går og snakker med til daglig. Og pointen er selvfølgelig, at selvom der er enorm forskel på den offentlige diskussion og på de private diskussioner, så virker de to også sammen. Fordi i sidste instans, så lever vi jo alle sammen ude i den sociale virkelighed, selvom vi bruger meget tid på at tale i den anden. Og der kan man sige, at det der ligesom fra sådan en masse mediesynspunkt kan være omsonst at diskutere, fordi afgørelserne er truffet på forhånd i et konkret perspektiv, det kan give meget stor mening på lang sigt. Den amerikanske forsker Maurice Fiorina, han har redegjort for, hvordan de amerikanske kulturkrige
er bygget op på en mærkelig modsætning mellem en stadig større konsensus om, hvad folk egentlig mener om abort osv. I deres private praktiske liv, og en stadig større polarisering i det offentlige liv. Og han forklarer det for det første med det, jeg lige sagde, at den offentlige diskussion meget ofte forfalder til en magtkamp, hvor man forsvarer sin sag. Men han har også et andet argument, som er, at dem, der blander sig i den offentlige diskussion, adgangsbilletten, det er meget tit, at du har et klart synspunkt for eller imod. Men at det at have et klart synspunkt for eller imod, for eksempel abort, det er ikke repræsentativt for, hvordan de fleste amerikanere har det. Altså, dem der blander sig i en abortdiskussion, de er for abort eller imod abort, eller også så talte de om legitim voldtægt og sådan, altså har relativt ekstreme synspunkter, og det er ligesom det at have det, der motiverer dig til at deltage i den offentlige debat. Men det Fiorina han siger, det er, at langt de fleste mennesker, de har det ikke sådan, at de er for abort eller de er imod abort. Langt de fleste har det sådan, at de placerer sig et eller andet sted på et spektrum, hvor man på den ene side for eksempel kan være tilhænger af, at en kvinde, der bliver voldtaget, at hun kan få foretaget abort i 9. 10. 11. uge, hvis hun bliver gravid. Men på den anden side kan være modstander af, at forældre kønsscreener der, bruger abort som kønsscreening. Altså det vil sige, at jeg fik en pige igen, det gider jeg ikke have. Jeg fik en pige igen, det gider jeg ikke have. Jeg vil have en dreng. Altså hvor det egentlig er forskelligt, hvor abort bliver ved med at være et problem, men det er et men det er et grader problem, det er ikke et for eller imod problem. Og Fiorinas pointe, det er, at hvis man bare lytter til den offentlige debat i USA, så får man indtrykket af, at folk er vanvittigt ideologisk for eller imod abort, men det er de ikke. De har et relativt pragmatisk forhold til det, og de her diskussioner i offentligheden, som ikke overbeviser nogen, de kan alligevel virke tilbage på folks refleksion over selv, så kan man sige, okay, det kan godt være, at 16. uge er bedre end 12. uge, og så videre. Så en ophidset og fanatisk diskussion kan faktisk godt være i dialog med en eller anden form for nogenlunde rationel refleksion hos rationel og pragmatisk refleksion hos borgere i deres hverdag. Og det tror jeg, man skal være opmærksom på, fordi tit, hvis man lytter til diskussionen, og hvis man lytter til den måde, som massemedier producerer konfrontation i stedet for diskussion på, så er det jo en produktion af ekstremer og modsætninger, som er meget, meget lidt repræsentative. Og hvis man kun ser på det, så kan man godt føle, at vi alle sammen bliver dummere, og det ikke giver mening. Men der mener jeg egentlig, at Carstens svar til sin datter burde være, at under alle omstændigheder, så det at stille op og sige noget, hvis man har noget at sige, hvis man har nogle argumenter og perspektiver, det er at bidrage til folks egen refleksion, til deres argumenter den ene vej eller den anden vej. Og det kan godt være, at det ikke påvirker den beslutning, der bliver truffet i morgen. Men hvis ikke det påvirker de beslutninger, der bliver truffet om 10 år, så er alting jo så meningsløst. Så det bliver man nødt til at tro på. Jeg mener så, at igen, her bliver man nok nødt til at redegøre for sig selv for, hvad det er for ydelser, man egentlig forventer af den demokratiske offentlighed. Hvad er det, diskussionen i offentligheden skal levere? Skal det være et sted for kollektiv selvrefleksion, eller skal det være et sted, hvor vi sammen regerer? Og man kan sige, at der er sådan en vision, som er, at privat folk træder sammen og bliver til publikum, ikke i kirkegårdsforstand, men i et højere forstand, i den diskuterende offentlighed. Og det, der skaber man en diskussion, hvor man vejleder dem, der træffer beslutninger, hvor man vejleder administrationen af samfundet. Og det er typisk sådan en Habermas forestilling om, det vigtigste er ikke, hvem der kommer til ord, og at alle kommer til ord bliver vægtet lige meget. Det vigtigste er, at de forskellige perspektiver og argumenter, der findes i samfundet, at de bliver bragt sammen og kan berige hinanden i en offentlig diskussion, som ligesom vejleder administrationen. Og man kan sige, at der er to krav til det. Det ene er, at det er en rationel diskussion. Og det andet er, at der er en eller anden forbindelse mellem et lovgivende centrum og så, den offentlige diskussion. Altså at politikerne lytter, og centraladministrationen lytter, og at vi andre lytter til det. De siger, at der er en eller anden form for diskussion på fællesnævner. Men det er den måde, der bliver administreret på, og de problemer, vi andre oplever. Og der tror jeg, at den fordring, at den offentlige diskussion skal levere det, det er nok et godt, det er nok et godt konstitutivt ideal. Det er et godt princip at have som mål, men det er ikke sådan, at hvis man ikke opfylder det, at man så skal være grænseløst skuffet. Det vil jeg vende tilbage til, hvorfor det ikke er sådan. Men en anden lidt mere beskeden fordring kunne være, det er sådan en Fukuyama-fordring, det er, at offentligheden
Det er ikke der, hvor man i fællesskab diskuterer og vejleder regenterne, men det er der, hvor man drager dem, der bestemmer til ansvar. Det er der, hvor man siger, I har lovet det og det, og I har leveret det og det. Og det er ikke godt nok, eller det er sådan typisk journalistisk, man siger, her har vi ministeransvarsloven, den har Bjørn Rundbæk overtrådt, nu drager vi hende til ansvar. Og pointen er, at fordi de andre ved, at de også kan blive draget til ansvar i den offentlige debat, så opfører de sig bedre. Altså, ud fra det her princip, der tænker jeg, at alle opfører sig bedre, hvis de ved, at de bliver kigget over skuldrene. Alle, det virker simpelthen civiliserende på alle, at man ved, at de bliver udsat for en eller anden form for kontrol. Og der er det, at der er en offentlig debat, hvor man gør det, det virker civiliserende på lederne, og det virker også animerende på borgerne, fordi her kan man ligesom træde karakter med sin utilfredshed. Og der kan man sige, at her er der stadigvæk et forhold mellem borgeren, den offentlige diskussion og det administrative lovgivende centrum. Men det er en mindre ambitiøs fordring. Nu fordrer vi ikke længere, at man skal vejlede og være med til at bestemme. Nu skal man bare drage dem, der bestemmer, til ansvar en gang imellem. Og jeg vil bare sige, det her, selv det, at det er jo vanvittigt svært. Den tyske økonomi- og videnskabsminister Philip Rösler, han var på London School of Economics for en måned siden. Det er ham der, der født i Vietnam. Meget, meget speciel fyr. Nå. Men der spurgte han de her unge økonomer på London School of Economics, om der var nogen af dem, der lige ville redegøre for ham for den måde, som man overholdt budgetdisciplinen på i EU, og de instanser, der gjorde det, og hvordan semesteret, 2-pack og 6-pack, det hang sammen. Og han sagde, nu stod han her sammen med en gruppe af elite økonomer, han var meget, meget spændt på at høre, hvordan de sagde. Der var ingen, der kunne det. Der var ingen, der kunne redegøre for de her overvågningsmekanismer. Og man kan også sige, så vi har sådan en stand som den europæiske centralbank. Bliver den nogensinde draget til ansvar? Er der nogensinde sådan en offentlighed, hvor man siger, det var der i den hjælpepakker til Grækenland, det var logikken. Hvad leverede de? Hvad leverede de hjælpepakker? Var det en succes, eller var det ikke en succes? Altså, pointen er, at på europæisk plan, der kan du opbygge nogle autoriteter, som ikke er konfronteret med en europæisk offentlighed, og som ikke bliver draget til ansvar. Og det bliver de så efter min opfattelse ikke til bedre autoriteter, men nok til dårligere autoriteter. Så den her med at holde folk ansvarligt og op til regnskab, den har efter min opfattelse et dobbelt sigte. Meget ofte så siger man, at EU har et demokratisk underskud, som om der er et underskud af legitimitet, som er forudsætningen for, at man har sådan en høj effektivitet. Altså, man laver noget for det fælles bedste, så kan det godt være, at folk ikke er med, men det er fordi folk ikke rigtig kan være med på det niveau, det drejer sig om, og fordi det er for stort osv. Men spørgsmålet er, om ikke, at man bliver mere effektiv, hvis man også har legitimitet. Altså om ikke finanspakken for eksempel ville være skruet bedre sammen, hvis man er tvunget til at forsvare den over for borgere. Om ikke de her mekanismer til overvågning af finanspakken, redningsskærmen, bankunionen osv. ville være bedre skruet sammen, hvis man skulle forsvare det over for en offentlighed, hvor man blev draget til ansvar. Jeg synes, det er meget, meget optimistisk på regenternes vegne at forestille sig, at man bliver bedre af ikke at blive draget til ansvar. Så den første, det er den der Habermas-ting. Den anden, det er bare at drage folk til ansvar. Og selvom det ikke lyder så meget, så er det en enorm fordring. Lad mig lige bruge et eksempel mere. Det er for eksempel økonomisk råd. Nu er jeg ikke økonom, og derfor er jeg meget afhængig af sådan noget, hvad vismændene siger. Ikke? De ændrede jo kurs her i februar-marts. Hvor nu har det heddet sig i årevis, at det vi manglede i Danmark på lang sigt, det var arbejdskraft. Vi skulle lave en masse reformer, som skulle øge udbuddet af arbejdskraft. Og det har ligesom været sådan en officiel målsætning, at hvis jo mere udbud, jo bedre. Jo større udbud af arbejdskraft, jo bedre. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der så, der var en skænderi på tv for nylig mellem to ministre om, hvem der havde skabt det største udbud af arbejdskraft. Ikke? Det har ligesom været sådan en officiel fælles målsætning. Nu ændrede de ændrede indstillingen her i foråret og sagde, det er faktisk ikke problemet alligevel. Dansk økonomi er holdbar på lang sigt. Vi kommer ikke til at mangle arbejdskraft, så tænker man, det her har jo været retningsgivende for en masse politiske ledere, som en af mine venner, der er engageret i omkring SF, sagde, Willy Søvndal, han har altså ikke selv overskud til at gennemskue de her ting. Han tror på de her autoriteter. Han forlader sig på dem. Det er så ikke Willy Søvndal selv, men en, der er tæt på ham, der siger det ikke. At vi tror faktisk på, hvad de her økonomiske vismænd siger. Hvis de så tager fejl, så betyder det jo, at vi gennem 10 år har ført
have stemt for en politik, der i stedet for at skabe udbud af arbejdskraft, har skabt større ledighed, ikke? Og der kan man sige, hvem skal man drage til ansvar i sådan en offentlighed? Hvem skal drage de økonomiske vismænd til ansvar? Vi bruger jo de økonomiske vismænd til at drage regeringen til ansvar. Det var sådan, de traditionelt blev skabt. Det var for at have en uafhængig instans. Men spørgsmålet om at drage agenterne til ansvar, det handler ikke bare om, at det er store enheder, og det kræver stor indsigt, at vi har, som både som borgere og som journalister, et enormt epistemisk underskud i forhold til dem, der administrerer. Et enormt underskud. De kan henvise til at overskue sammenhæng, som vi ikke er i nærheden af at kunne overskue. Altså, tænk på redningspakkerne til Grækenland, for eksempel. Hvem har lavet gode journalistiske artikler, hvor man ligesom har gået kritisk igennem dem? Prøv at se budgetforhandlingerne i øjeblikket. Det er jo ikke fordi, vi dummer nationalister, at det hele handler om den 1 milliard, Danmark skal have eller ej. Det er fordi, vi har et meget stort epistemisk underskud i forhold til det andet. Men det næste spørgsmål er så, hvem skal man drage til ansvar? Hvad er de autoriteter, som skal drages til ansvar? David Miliband, den forhenværende udenrigsminister, han var på fagfestivalen 14 dage siden, hvor han holdt en fantastisk tale, som handlede om, at journalister måtte indstille sig på, at de selv var magthavere. Og at i et åbent samfund, der bliver alle magthavere draget til ansvar. Principielt sagde han, der skal alle drages til ansvar. Det er ikke længere kun politikerne, der bliver draget til ansvar. Politikerne kan også drage eksperter og journalister til ansvar. Alle, der fælder dom, må indstille sig på, at der også bliver fældet dom over dem. Og det er jo en meget fin forskning, ikke? Det er jo en meget, meget fin forskning. Og synes jeg, at den tilfredsstiller sådan demokratiske minimale kriterier for, at dem, der udøver magt, også selv må blive draget til regnskab. Der er mange forskellige måder at udøve magt på. Men spørgsmålet er, har vi overhovedet indsigt til at drage sådan noget som den europæiske centralbank til ansvar? Ved vi, hvor godt det er, det de har lavet? I USA har man faktisk en diskussion om The Federal Bank, altså om deres nationalbank, om betingelserne for den bailout af AIG-bank osv. Der har man også en diskussion om, hvem der sidder i bestyrelsen for banken. Der har man faktisk en forskning om, det er en autoritet, man kan drage til ansvar. Jeg nævner det bare som eksempler på nogen, der har stor indflydelse, som vi ikke drager til ansvar, for at vise, hvor svært et kriterium det er at opfylde det her. Det har vi overhovedet ikke i Danmark. Prøv at tænke på den danske nationalbank. Har vi nogensinde hørt oplevet noget som helst kritisk journalistik om, hvad den danske nationalbank foretager sig? Ja, da Bernstein han tog sin kone med på en tur til Istanbul. Der var der sådan ligesom, det var ligesom spild af ressourcer. Godt, så er der en tredje fordring af offentligheden, som jeg synes er interessant, og som, hvor man kan sige, at både på Habermas og Fukuyama-niveau, der er det svært at leve op til kriterierne. Der er det nemt at få øje på Søren Kierkegaards scenario som forfaldsscenario, og det er svært ligesom at realisere de her succeskriterier. Det er ikke et enten eller, det er et mere eller mindre, og det er praktiske konflikter. Men det er den franske politiske filosof, som meget interessant, hedder Pierre Rousson-Vallon, som siger, at den offentlige debat har også en helt anden funktion. Den offentlige debat, det er der, hvor man skaber samfundet. Og hvad mener han med det? Jo, han mener med det, at for at et demokrati kan fungere, så bliver man nødt til at have en forestilling om samfundet. Man bliver nødt til at have en forestilling om, at vi er et fællesskab af mennesker, der på en eller anden måde er forbundet. Men som han siger, der findes ikke noget sted, hvorfra nogen kan overskue samfundet. Vi taler om samfundet, som om det findes, men vi ved godt, at det ikke findes. Vi ved godt, at bare det at overskue sygehus er enormt kompliceret. Prøv at tænke på, hvor mange forskellige fagligheder. Der er sundhedsfaglighed, der er pædagogisk faglighed, der er omsorgsfaglighed, der er administrativ faglighed, der er politisk faglighed, osv. Prøv at tænke på, hvor mange fagligheder der er i sygehuset. Så bare find, hvem skal styre sygehuset, hvem skal overskue dem. Hvem skal så kunne overskue samfundet? Hvem skal kunne sige, at det er det samfund, vi er, det er dem, vi er? Det er der ifølge Pierre Rousson-Vallon ingen, der kan, men det som den offentlige debat kan, ifølge Pierre Rousson-Vallon, det er, at den kan gengive scener fra vores fælles sociale virkelighed, som vi genkender os selv i, så på den måde producerer den forløbende et fællesskab, hvor vi ser problematikker, som vi har til fælles. Det, der forbinder os i Pierre Rousson-Vallons perspektiv, det er ikke, at vi har fælles værdier, eller fælles grundlag, eller fælles race, eller fælles rødder, eller så videre. Det, der forbinder os, det er, at vi har fælles problemer. Og på den måde bliver offentligheden et sted, hvor man udveksler erfaring med løsninger af problemer og forestillinger
om problemer. For at tage et banalt eksempel, sådan noget som X-Factor kan man godt se som det rene lort og underholdning, og eksperterne får ikke lov til at være eksperter, det er amatører, der skal stemme med sms, og Thomas Bachmann er et dumt svin, hvis der endelig er en, der kan noget, så skal han optræde som bødel og sådan noget. Altså man kan godt rulle hele forfaldsscenariet ud, og man kan også sagtens sige, at som Søren Kierkegaard vil sige, at det er publikum, der bestemmer, det er alle og ingen, der bestemmer. Og hvem er de sms-afstemmer? Hvad er det for en autoritet, vi har bygget op? Her sidder vi og taler om noget seriøst. Men man kan også godt sige, at det her er det her, og det er rigtigt, men det er også rigtigt i sådan en Rosa Valons perspektiv at sige, det her er et sted, hvor man reflekterer over det problem, at man på den ene side gerne vil have, at folk skal være frie, og på den anden side gerne vil have, at de bevæger sig et bestemt sted henad. Man vil gerne have, at folk de danner sig mod et eller andet ideal, men man vil også gerne have, at de selv vælger det. Altså en forestilling om autonomi og et fælles gode på samme tid, og det er det, hele den her rekrutteringsproces handler om. Man kan også godt sige, at det er her, man lærer, hvordan man kan rose andre mennesker, eller hvordan man kan kritisere andre mennesker. Det er enormt svært i et samfund, hvor man ikke kan henvise til sin position. Der er enormt svært at kritisere hinanden på en ordentlig måde. Det er pisse svært at sige, det du gjorde der var ikke godt nok, eller du kan gøre det bedre. Og det kommer tit til at finde sted på alle mulige ubehagelige måder. Der kan man sige, det reflekterer også det program, at hvordan man skal kritisere. Man kan simpelthen lære noget af at se, om dommerne kan finde ud af at kritisere andre. Og Rosa Valons pointe er, at vi har en masse, hvor man kan sige, at de to andre, det er en offentlig debat, der retter sig mod en eller anden form for administrativt centrum. Der siger Rosa Valon, der er en masse, der foregår uden for det centrum, som også binder os sammen til et fællesskab, som ikke er noget, vi skal lovgive om, men som er noget, vi skal oplyse hinanden om, som er, hvordan finder en skolelærer ud af at bestemme på en ordentlig måde? Hvordan finder en skolelærer ud af at respektere, at der er en autoritet i stoffet, men hun kan ikke, hvis man nu tænker på Lise Ekholm, som jeg lige gjorde, men hun kan ikke have autoriteten i personen. Hvordan finder man ud af, at noget må være bedre end noget andet, men ingen må være bedre end andre? Hvem kan ligesom skabe det? Og det er Rosa Valons pointe, at det kan man vise eksempler på i sådan en offentlighed. Forholdet mellem et andet prekært problem, det er forholdet mellem amatør og professionel helt generelt, og det strømmer de her reality-programmer også over af. Så på den måde kan man sige, at den offentlighed, hvor meget kan se ud som om, at det er latterligt eller meningsløst ud fra sådan et Habermas-perspektiv, at det kan have nogle helt andre funktioner, som ikke er irrationelle, bare fordi de ikke har den samme form for rationalitet. Og hvor man alle de her reality-tv-programmer og gør-det-selv-programmer, tab-der-programmer og sådan noget, handler ifølge Rosa Valon også om, hvordan man opbygger autoritet, hvordan man finder ud af at bestemme sammen, hvad der knytter sammen, og hvordan man lærer hinanden, hvem man kan lære af, og hvem man ikke kan lære af. Konklusionen, nu skal jeg nok, jeg ved, jeg har 2 minutter. 1 minut, 2 minutter. Konklusionen er, at sådan en offentlighed, vi kan godt genkende alt det, Søren Kierkegaard sagde, og det er på sin vis også rigtigt. Det er bare ikke det eneste, der foregår i den offentlighed. Og der er ikke et et-til-et forhold mellem diskussionen i massemedierne og så vores sociale virkelighed udenfor. Jeg er heller ikke sikker på, at man kan skille dem helt så abstraktet, som jeg gør her. Men lad det ligge. Der er en mere kompleks, dialogisk, gensidigt befrugtende og oplysende forhold mellem de to, som man ikke skal undervurdere. Det interessante er for mig at se, at man kan registrere en enorm demokratisering af nære relationer i de her tv-programmer. Noget, som er enormt provokerende, at amatører ikke gider at høre på professionelle, at folk ikke vil lade sig opdrage dem, der er bedre, at man ikke vil høre efter det, folk siger. Så man kan registrere en enorm demokratisering i det nære liv, samtidig med, at vi kan se en afdemokratisering af vores fjerne politiske og administrative liv, fordi vi er præsenteret for nogle autoriteter og nogle instanser, som vi ikke er i stand til, altså hvis man tænker på EU-krisen osv., er vi i stand til at diskutere det i et fælles almindeligt sprog, på en måde, som vejleder vores beslutningstagere? Det er svært i hvert fald. Det er virkelig, virkelig svært. Er vi i stand til at drage dem, der har truffet de beslutninger, der har ført os til i finanskrisen? Er vi i stand til at drage dem til ansvar? Jeg vil sige, det er svært. Så på den måde kan man se en demokratisk fiasko og demokratisk nederlag på nogle punkter. Men jeg mener også, at man kan se de demokratiske livsformers triumf. Pointen er bare, at der må være en eller anden forbindelse mellem den måde, vi lever på, og den måde,
vi bliver regeret på. Og det ser jeg næsten som den største udfordring for den demokratiske offentlighed, at skabe den forbindelse mellem de to. Tusind tak. Tak skal du have, Rune. Vi har små 10 minutter til, til spørgsmål og kommentarer. Vi har et fra Pernille. Ja, tak for et rigtig spændende mange gode perspektiver. Må jeg bede om en ting? I siger jeres navn? Mit navn er ja. Ja, Pernille. Jeg vil kigge tilbage i noget af det første, du talte om med publikum og Søren Kierkegaard osv. Der tænker jeg, altså i dag, den rolle, de politiske kommentatorer spiller, hvor, altså, det tænker jeg, at der er sådan en særlig udfordring i forhold til det der, eller sådan en særlig problematik, fordi at de måske spiller sådan en særlig rolle, hvor de er sådan en imaginær spejling af det der publikum, eller på sin vis konstruerer publikum. Og så igen så, hvad skal man sige, de politiske kommentatorer, de kommer med et udsagn om, hvad menig mand eller meningsmålingerne eller publikum vil mene, og så igen så bliver det så afspejlet måske i meningsmålingerne eller sådan noget, så der er sådan en særlig konstruktion der, tænker jeg, som måske også er ny, eller det er vel sådan særligt inden for de sidste 10 år, eller altså, at den sådan for alvor er, at kommentatorerne har fået den særlige rolle, som vi har nu. Ja, jeg forstår godt spørgsmålet. Jeg tror, man kan besvare spørgsmålet på flere niveauer, alt efter hvilken fordring man stiller til offentligheden. Og det er jo rigtigt nok, hvis du mener, at idealet er, at vi skal træde sammen i publikum og diskutere de fælles problemer, vi har, at så er det jo skandaløst, at det eneste, man diskuterer, det er, hvem der vinder, og hvem der tager sig godt ud, hvem der svarer hurtigt, hvem der har forberedt sig bedst, hvem der virker usikker. Fordi der er jo ikke nogen nødvendig sammenhæng mellem at svare hurtigt og virke forberedt og vinde en duel, og så på det fælles rationelt bedste, ikke? Så på den måde der kan jeg godt genkende en problematik, men det næste, jeg vil sige, er, at der er mange... lad mig forklare det på en anden måde. Det er dog stadigvæk, synes jeg, et interessant kulturelt fænomen, som kan være lidt svært at begribe, at der er så enormt stor fokus på Christiansborg, samtidig med, at Christiansborg betyder mindre og mindre. Der er jo enorm tv-serier om Christiansborg, og der er udlægninger af Christiansborg. Det er som om, det fylder mere og mere populærkulturelt, og mindre og mindre, og mindre og mindre politisk. Altså, det taber på et administrativt niveau, men vinder på et livsverdensniveau. Og hvad er det? Hvorfor er det? Det er der flere år, så jeg tror faktisk, en af dem er, at i takt med demokratisering af livsformerne, så bliver den strategiske omgang med hinanden mere og mere udbredt. Det vil sige, at hvor den der strategiske socialitet, som kendetegner politikernes måde at være sammen på, du skal vinde opbakning, du skal fremstå ansvarlig. Og vi tit antager, at det er noget særligt, som adskiller sig fra resten af verden, så måske bliver den snarere forbilledelig for resten af verden. Altså, måske bliver sådan noget som Borgen, som tv-serie, interessant, fordi det er der, man ser et magtspil, som er overalt i vores virkelighed, i sin reneste form. Og måske bliver det så, at de her kommentatorers berettigelse bliver, at de ligesom redegør for dynamikken i de her magtspil. Så det egentlig handler mere om sådan en livsformsvejledning, end det handler om politisk administrativ vejledning. Kan du følge mig? Jeg tror godt, jeg kan. Og det kan man godt, altså, jeg starter med, det er også et tab i forhold til administrativ, men hvilken mening giver det? Og det tror jeg, jeg læste en eller anden, der selv havde arbejdet med, altså som brugte en teaterinstruktør, som brugte det politiske netop af den grund, fordi der magtspillet kom til udtryk i sin reneste form. Den tredje ting er, at hvis du tager sådan noget som spillet om finansloven, ikke, så er det enormt svært at overskue. Ikke bare for borgerne, det er også enormt svært at overskue for journalisterne. Ikke? Altså, det er meget svært for journalister, der er jo noget lidt latter, eller det er meget svært for journalister at sige, hvad er der egentlig, der er på spil i den her? Hvad er det, man skal dække her? Eller sådan noget som skattereform, så kommer man ud med sådan et eller andet, her er skabt så meget udbud af arbejdskraft, det er så godt. Altså, det er nogle meget abstrakte valutaer, ikke? Så det er som om, at forhandlingens resultater og mellemregninger er svært administrativt tilgængelige. Jeg siger det ikke som en undskyldning, jeg siger det som en forklaring. Hvorimod forhandlingens proces, den er relativt nem at gå til. Det er meget nemmere at forklare en magtkamp, som om det er et slagsmål mellem to børn i en skolegård.
end det er at fortælle, end det er at redegøre for en administrativ kamp. Det sidste, jeg så vil sige, det er, det står mig dog ikke helt klart om kommentatorerne, at det er sådan, at det stiller sig i vejen for den anden dækning. Altså er det sådan, at fordi man har kommentatorer, så behøver man ikke forholde sig til indholdet af finansloven. Er det sådan, at der er et afgrænset antal minutter i offentligheden, hvor vi kan diskutere politik, og så optager Mogensen og Christiansen dem, og så får vi mindre af Jesper Jespersen, eller hvem vi gerne vil høre på der. Det står mig ikke klart. Tværtimod kunne man også godt forestille sig, at netop det, at man havde dramatisering af forløbet, også kunne inspirere til større besindelse på, hvad det var, hvad det var, forløbet egentlig handlede om. Det sidste, jeg vil sige, er, at jeg tror altså, at kommentatorernes indflydelse og magt bliver stærkt overvurderet. Altså, jeg tror ikke, at det er sådan, at jeg tror ikke, det er sådan, at fordi Mogensen siger, at det kom den og den rigtig godt ud af, at så tænker folk, at det kom hun rigtig godt ud af. Fordi de tager jo altid fejl. De tager jo altid fejl fremadrettet. De kan jo ikke forudsige nogen forandringer. Vel? Altså hvis kommentatorerne måler altid lave styrkeforhold ud fra dagsformen, ikke? Men de holder jo aldrig. Ikke? Så selv det, altså kan du følge mig? Jeg kan sige, at vi må lige replicere. Nu skal vi til at videre, der er to andre, der har markeret. Ja, må jeg sige noget meget kort? Meget kort. Ja. Altså det er, fordi du taler om, og det kan jeg sagtens følge, at det i forhold til det strategiske, at det er det, de lægger væk på, og det er selvfølgelig helt rigtigt. Men samtidig, altså i forlængelse af den der diskussion omkring publikum, at det ikke kun er det strategiske, men de også hele tiden forudsiger, hvad offentligheden vil mene om det her, og på den måde bliver altså publikum egentlig sådan konstrueret, før de egentlig har udtalt sig, og på den måde har de også sådan en anden magt. Men det der vil jeg bare svare meget godt, at der tror jeg ikke, publikum tror på deres publikum. Nej, okay. Ja. Godt. Så er det først Rikke, og så er det Jan, og jeg vil bede alle parter om at fælde sig lidt på rundt. Mit spørgsmål går lidt i en anden retning. Jeg skal prøve at gøre det kort, men jeg blev meget anfægtet af, eller meget provokeret af noget, du siger i din bog, som jo underbygger din tese ret godt, og også er bemærkelsesværdigt, at du slet ikke kommer ind på det i dag, men det du siger på et tidspunkt, at udfordringen af den demokratiske frihed kommer ikke fra antidemokrater, der foragter demokratiet. Mm-hmm. Altså, de er politisk set marginalt fænomen. Og så går du videre. Mm-hmm. Det er ikke noget, som helst mere om det. Og der tænker jeg lidt på, jeg tror ikke, det er den samme grunderfaring, man har, hvis man er europæisk borger i en by som Rostock eller Warszawa, eller et sted, hvor man som både tysk borger og så som etnisk minoritet oplever, at sådan noget som demokratiske livsformer, det faktisk er sat ud af spil på grund af sådan meget nynazistisk og højreekstremistisk dominerende tankeformer, livsformer, måder overhovedet at definere samfundet på. Så jeg vil godt lige præcisere kort, for jeg mener ikke, altså den her sådan, hvis man fokuserer på sådan en man godt kunne kalde en antidemokratisk trussel, så bliver jeg nødt til at komme over i sådan en forfalds skræmmescenarie. Sige, at det er fra rabiale muslimer og terroranslag, som Breiviks og så videre, så videre. Der tror jeg, du har ret, at man kan spørge, at det er ikke sådan en trussel, jeg vil tale til, men det er en trussel, der er nogle steder i Europa, som virkelig virker indskrænkende for det sådan helt grundlæggende, vi forstår, at det er en åben demokratisk offentlighed og demokratisk institution. Så det kunne jeg godt tænke mig at høre din mening om. Ja, grunden til at grine, det var ikke et spørgsmål, det var det der med, at jeg skulle svare meget kort på det. Men jeg mener helt grundlæggende, de her fænomener, hvor man kan sige højreorienteret vold, venstreorienteret vold, islamisme, jihadisme, alle mulige, der sætter volden i stedet for argumentet, ikke? At det bliver tit beskrevet som, at det er nogen, der kommer udefra, vi har bygget vores demokratiske hus, så står nogle dumme svin derude og banker på døren med en økse, ikke? Godt. Og derfor så må vi have et fag i folkeskolen, der hedder demokrati, og Nasser Kader får det tatoveret på sin arm med arabiske bogstaver, her står demokrati. Og hvis bare vi vil det lidt mere, ikke? Hvis bare vi vil det lidt mere, så skal de nok gå væk. Og jamen, det lyder latterligt, men det er jo ikke desto mindre en almindelig antagelse. Og min pointe er bare, at for det første, den type fænomener kan man også forstå som demokratiske tabere. Altså, at det er nogen, dem, der ikke kan klare sig med argumenter i en demokratisk kultur, bliver
bliver antidemokrater. Ikke som noget, de vælger som en værdi, men som en demokratisk modkultur. Ikke? Ja. Så derfor, i stedet for at se dem som nogen, der kommer derudfra, så se det som noget, der bliver udviklet herinde, og se på, hvad det er for en kultur, der udvikler dem. Det er derfor, der er et kapitel, der hedder demokratiske tabere, som netop handler om de processer. Ikke? Og det har jihadisten og Breivik og de andre jo til fælles. Ikke? Prøv at lægge mærke til den, jeg skal nok gøre det på, den annonce, Forsvaret har kørende i øjeblikket i biograferne. Den handler netop om, til dig, der aldrig kunne finde dig til rette i skolen, til dig, der aldrig kunne sidde stille, ikke? Kom ud og slås for fædreland, demokratiske taber, ikke? Så det er den ene ting, ikke? Den anden ting er, man må skelne mellem det, der er farligt for os, og så det, der er farligt for demokratiet. Det kan godt være en sikkerhedstrussel, og det kan godt være en trussel mod retsstaten, uden at det er en trussel mod demokratiets funktionsduelighed. Og det er da klart, at det at få en administrativ enhed som EU til at fungere med 550 millioner mennesker og en vidtgående økonomisk ekspertise i meget lukkede forum med meget, meget, meget forskellige og fordækte interesser, det er for mig at se en 100 gange større udfordring, end om der skulle komme nogle jihadister og få et lille parti i Folketinget, de så skulle også skaffe ytringsfrihed. Altså, jeg synes, misforholdet er. Og det tredje, jeg siger, der er grund til at sætte op på den måde, det er for at sige, at demokrati udvikler modsætninger. Enten får du et overskud af formynderi, eller et underskud af formynderi, du får konflikter mellem effektivitet og legitimitet. Og hvis man forstår demokratiet som det problem, og ikke som en løsning, så mener jeg også, at man får et lidt mere besindeligt forhold til de her mennesker, der skal stå uden for døren. Må jeg komme igen? Nej, nu skal vi videre. Okay, der bliver en chance senere til en debat. Ganske få, ja. Ja, det var Jan. Det var meget kort, og det var omkring den anden pind, du havde omkring offentligheden, der hvor magten kunne drages ansvaret, og så skal du Fukuyama. Der er også en australsk forsker, John Keane, som har det begrebet kun monitoring democracy. Og det stod mig bare, at den måde, du beskrev de her instanser eller institutioner, som skulle udøve offentlig kontrol med magten, alle sammen var offentlige instanser. Altså du nævnte vismændene som et eksempel på det. Og hans pointe, det er jo så, at der er opstået en hel masse ikke-offentlige, ikke-regerings-sanktionerede type organer, altså NGO'er for eksempel osv., som varetager nogle af de her funktioner. Var det tilfældet, at du bare nævnte offentlige institutioner? Nej, det er faktisk rigtig godt set, fordi svagheden hos Fukuyama, synes jeg, er altså en meget, meget stærk bog, den hedder The Origins of Political Order. Men der beskriver han det at få en stat til at fungere, som at du skal have rule of law, altså retsstat, du skal have et vibrant society, og du skal have en velfungerende stat. Ikke? Og hans pointe er, at i Kina har du en enormt velfungerende stat, men du har ikke noget samfund. Så derfor er der ikke nogen instanser, der drager staten til ansvar og giver staten modspil. I Italien for eksempel har du en enormt svag stat, men et meget, meget stærkt samfund. Derfor kan du ikke opretholde rule of law. Og så for ham bliver accountability, at samfundet drager staten til ansvar, og samfundet virker tilbage. Og der, så det var derfor, at det var med den, som udgangspunkt, jeg brugte. Men svagheden i det her argument, det er jo lige netop, at sådan en aktør som AIG Bank i USA, som har en enorm magtspiller, hvordan drager man den til ansvar? Hvis man følger den amerikanske valgkamp, så synes jeg, det har været et interessant politisk problem for venstreorienteret, hvordan man drager finanssektoren til ansvar, fordi den jo de facto fungerer som en autoritet, over. Så hvad er egentlig de rimelige drage til ansvar, mekanismer og procedurer i forhold til private aktører, fordi det er meget nemmere i forhold til offentlige aktører. Det er meget præcist spørgsmål. Godt, tak. Forløbigt tak til Rune. Vi vender tilbage i